Men Ekstrabladet.dk hedder Ekstrabladet.dk og ikke EB.dk, fordi vi er Ekstrabladet på internettet. Det er den største internetavis i Danmark. Vi er dobbelt så store som nummer 2. Og hvis man måler på antallet af besøg, så er vi det største netmedie overhovedet i Danmark. I papiravisen, der har man de lange baggrundsartikler, de meget ressourcekrævende afsløringer, mens vi på nettet jo fokuserer mere på det, der sker lige her og nu. Det døgnaktuelle eller det minutaktuelle. Og på den måde spiller de to medier glimrende sammen. Man kan godt købe dagens udgave af Ekstrabladet. Det er den såkaldte e-avis, og den ligner og opfører sig fuldstændig som papiravisen. Ekstrabladet.dk er bygget op med en forside og nogle underforsider inden for vores hovedområde. Vi prøver at give det bedst mulige overblik, så snart man kommer ind på forsiden, sådan at man på en nem og hurtig og overskuelig måde får at vide, hvad der er sket lige nu. På menuen har vi vores kriminalområde, som hedder 112. Vi har et underholdningsområde, vi har nyhedsområde, vi har selvfølgelig sportsområdet, som er et stort område for os. Men derudover har vi en række andre tilbud. Vi gør et stort nummer ud af, at vi er hele Danmarks frikvarter, og derfor tilbyder vi også spil, og vi tilbyder konkurrencer, der er weblogs, der er mange tilbud. I vores menu har vi også mulighed for, at man kan klikke ind på gallerierne, som er en samling af alle de billedgallerier, vi har lavet. De seneste 25 billedgallerier kan man se. På Ekstrabladet.dk der gør vi jo meget ud af, at vi følger situationerne. Og derfor så kan man, hvis man gerne vil følge med i, hvad der sker, tilmelde sig en service, som hedder Breaking News. Så får man så tilsendt en mail eller en sms efter eget valg, når der sker noget, der er virkelig væsentligt. Vores slogan, deadline hver 5. minut, det er selvfølgelig et slogan, der forpligter. Det betyder, at vi hele tiden skal være overvågne og skal holde danskerne orienteret om, hvad der sker, både i ind- og udland. Vores meget besøgte Verden på Vrangen-område, som er de sjove, små historier fra ind- og udland, som kan få folk til at trække lidt på smilebåndet, eller som bliver sendt rundt på arbejdspladsen. Vi har også allerede nu en mobilplatform, så vi udkommer på folks mobiltelefoner. Vi udkommer på et hav af forskellige digitale platforme. For eksempel den nye PlayStation Portable er vi også den første danske avis, der udkommer på. At Ekstrabladet.dk har cirka 14 millioner besøgende om måneden. Og de besøg kommer så fra cirka 1,6 millioner forskellige mennesker. 3 ting, som er rigtig godt ved Ekstrabladet.dk, det er vores hastighed, vores grundighed og vores overblik. Forestil dig en verden uden Ekstrabladet.